hvis museet havde haft to brandvagter med i dag, fordi vi skal til et brændende Berlin. Glæd jer til et unikt indblik i en lancering af Tom Buk-Swientys seneste bog, Berlin brænder på Sønderborg Slot. I foredraget fortæller forfatteren om danske journalisters oplevelser i Berlin under 2. verdenskrigs afsluttende år. Vi har fanget stemningen fra både boglanceringen og foredraget, hvor Buk-Swienty deler fascinerende detaljer og historier fra sit omfattende arbejde med bogen. En udsendelse fuld af historiske perspektiver og stærke øjeblikke. Samles vi igen, det er nu, vi tror. Nyskabende idéer, bæredygtig kraft. Lokale hjerter skaber morgen, det er en skat. Fra tanke til handling.